Luftvejssystemet. Luftvejenes primære opgave er at forsyne blodet med ilt. En livsvigtig proces, der foregår i organismen, samt at udskille organismens kuldioxid. Indåndingen sker gennem en udvidelse af brysthulen ved en aktiv muskelkontraktion, mens udåndingen sker gennem et sammenfald af brysthulen ved en passiv afslapning af åndedrætsmuskulaturen. Med hensyn til næsen. Luften optages gennem næsen, hvor den opvarmes, fugtes og renses for småpartikler. Med hensyn til svælget. Luften transporteres fra næsen til svælget og videre gennem luftrøret. Svælget er beklædt med en slimhinde. Med hensyn til luftrøret. Luftrøret er beklædt med femmerhår og indeholder talrige små slimproducerende kirtler. Femmerhårsbevægelsen er op efter i luftvejene. Luftrøret deler sig i brysthulen i to hovedgrene, de to hovedbronkiestammer. Med hensyn til bronkierne. Bronkietræet fungerer som et kanalsystem, der leder luften til og fra lungerne. Den glatte muskulatur i bronkietræet afslappes af sympatikus og kontraheres af parasympatikus. Med hensyn til lunger. Lungerne er lette svampede organer med en stor indre overflade. Lungernes primære funktion er udvekslingen af ilt og kuldioxid mellem omgivelserne og blodbanen. Med hensyn til brystmuskulatur og diafragma. Endokostalmuskulaturen, det vil sige vores ribbensmuskler, og diafragma, det vil sige mellemgulvet, er vigtige muskler for respirationen. Musklerne indgår aktivt i vejrtrækningen, i det de ved kontraktion øger volumen i brystkassen. Med hensyn til bihulerne. Bihuler er luftfyldte hulrum, der findes i nogle af ansigtsknoglerne med forbindelse til næsesvældet. Der er fire par bihuler, nemlig kæbehuler, pandehuler, sibencellerne, som er små hulrum, som ligger inde ved øjenhulerne, samt kilebenshulerne. Indvendigt er bihulerne beklædt med slimhinder og talrige femmerhår, der medvirker til transport af slim. Med hensyn til det kredsløbsregulerende center. Blodtrykket styres fra det kredsløbsregulerende center. Dette punkt ligger i medulla oblongata og kaldes også det vasomotoriske center og sidder altså i den forlængede rygmarv. Styringen for det kredsløbsregulerende center sker ud fra meddelelser fra specielle celleansamlinger i blodkarrene. Der kan modtages melding om, at ilt- og kuldioxidkoncentrationen i blodet er uheldig, eller om, at blodtrykket er normalt. Dette tager det kredsløbsregulerende center så passende forholdsregler imod, i det de nødvendige ordre sendes gennem nervesystemet ud til blodkarrene. Med hensyn til det eustatiske rør. Det eustatiske rør er en kanal, der forbinder næsesvældet med mellemøret. Det hjælper til at holde lufttrykket lige højt på begge sider af trommehinden. Med hensyn til solar plexus. Solar plexus hører anatomisk set ikke ind under luftvejssystemet. Luftvejssystemet holistisk set. Problemer i luftvejene kan være relateret til mennesker, der har svært ved at trække livet ind, da ilten er livskraften. Personen kan være en foroverbåret person med skulder, der er trykket ind foran brystet, som en slags beskyttelse for lungerne. Sorgen manifesterer sig i lungerne, og det kan være årsag til problemer her, da følelserne kan ophobes og blokere for vejrtrækningen. Omsorg og afslapning er vigtig for disse personer. Hvis patienten har lungelidelser, forhøjet blodtryk og mange smerter, vil åndedrættet, det dybe åndedræt, være meget gavnligt. Tænk dybe åndedrætsøvelser ind i behandlingen.